Vinder på en tallerken, Patrick Olsen! Patrick Olsen flyver på en voldsestribet sky lige nu. Det er super dejligt. Jeg elsker at være her, og det er næsten noget for godt til at være sandt det første år, så nu prøver vi tre år mere. Indlæg smadret ind af Patrick Olsen. Det bliver smukkere og smukkere for ham. Patrick Olsen har forlænget sin aftale med AaB, så den løber frem til sommeren 2023. Vi vil jo se, om vi kan bygge et hold, som skal prestere og vinde noe litt over tid. Og vi tror Patrick er en som passer inn i det bildet, og da ville vi sende et signal til han, og vi vil også ha han med på lengre sikt. Vi synes over en periode nå at Patrick har vært god, at han utvikler seg, og at det er en spiller vi ønsker også å vise at vi setter pris på. Olsen trekker selv inn. Patrick Olsen avgjør det for AaB! Et missil af en afslutning ud for feltet sikrer Jakob Friis, så de mange medrejsende AaB-fans en sejr. Midtbanespilleren kom til AaB sidste sommer og har siden opnået 35 kampe i bolsjestriberne. Det har været helt fantastisk, og så, som jeg udtalte før, jo, så var jeg på vej ned i anden division, og så heldigvis så fandt AaB mig, og det er jeg super glad for. Og så har jeg hele tiden haft i hovedet, at jeg skulle gøre alt, hvad jeg kunne for at overbevise folk om, at jeg faktisk er en okay fodboldspiller. Og det er efter min mening AaB's bedste spiller, der laver målet til 2-0. Patrick Olsen. Ja, hvis han spiller mod Brøndby, så er han jo en fantastisk god spiller i Superligaen. Og så er det niveau, vi ønsker, at Patrick skal være på hver gang, for da har han jo en intensitet i spillet sitt, han er god på bold, og han kan også score mål. Ja, børsting, og så en kæmpe chance AaB 1-0. Patrick Olsen med sit fjerde mål. 8 mål har han hidtil scoret, men de kommende år skulle gerne byde på mere end scoringer. Det skal jo helst først så med, at vi får vundet et trofæ. Nu havde vi alle sammen en kæmpe skuffelse i onsdag, så jeg tror, vi alle sammen er opsat på, at det skal ikke ske igen. Så om det bliver ligaen, eller om det bliver koppen, det er da selvfølgelig et mål, og så vil vi jo gerne helst ud i Europa. Ja, de hygger sig, da Olsen og Kakito dernede med rullebolden under solen og så videre. Selv har han i en alder af 26 år været på flere adresser i Europa, men nu er han altså faldet godt på plads i Aalborg. Jeg har bare fundet lidt ro. Altså, jeg er et sted, hvor jeg er glad for at være, og når du er et sted, du er glad for at være, jamen, så har du ikke travlt med at komme videre. Allerinderst inden, så er jeg bare super glad, og man ved bare, at når man spiller fodbold, og det hele det kører, jamen så er det perfekt. Ja.